top bro. Moki. Den der er faktisk en, der har det også. Ja. Så dør jeg også meget. Jeg ved godt, du havde set, at jeg havde nogle Shrek, ikke også? Hvordan var det andet godt? Høj, Bruce, glad. Ja. Det kan mange godt, det her. Det er fuldt, det er ikke en Shrek. Du tænker mig ikke, at det er film, går det også. Det gør vores også. Så I er lidt potentielt, så hvis ikke det er skræmt, så vi går bare stå og kigge på. Nej. Ja. Helt hate. Så skal du vide det her. Så, ja, det er 2 stykker. Ja. Med ham og Jeg skal lave den der, ikke også? Jeg skal bare vælge 3, det må ikke være... Nå, okay. Så den der, det er bare en Search Serpent eller sådan noget? Det er Sea Serpent, så igen ham søger jeg den, og Dragoons giver mig... At jeg har angrebet med den, og så har jeg ikke angrebet den. Ja. Ja, så jeg har haft det, du skal have det. Så der er 2 af. Nej. Hvor du er tøjet ud. Købte du tons? Jeg har tøjet ud. Ja. Skal du se det? Ja. Wow. Det her er homoseksuel. Det her er homoseksuel. For du ved ikke, hvad homoseksuel er, du ikke snakker om. Men jeg ved så ikke, om det er god homoseksuel, eller dårlig homoseksuel. Du har ikke noget, så Ja, der er forskel på dårlig homoseksuel. God homoseksuel, dårlig homoseksuel. It's all the same. Jeg kan ikke bruge det. Jeg må ikke bruge det. Nej, du har 2 dårlige hånd. Din job. Hvorfor skal du gøre det, når du bliver sommer din homo? Men du have den er sjov i. Den er stor i. Den er stor. Har du rock? Arnold Schwarzenegger er tysk. Du må også gerne. Ja. Haha. Han går 2 på ham. Ja. Og bestiller en, der vil være. Det er så den der sådan ting, den skulle være der. Ja. Du skal bare sige, færdig. Nå, jeg vil gerne bounce på, så vil jeg gerne lige få et mere i navnet på din hånd. Ja. Tror jeg. Ja, det er så 2. Ja, du kører bare. Det er bedre, det. Du gør bare det, du gør bedst. Jeg har ingen anelse om det, men fuck det. Det er høftgodt, det her. Høftet. Jo. Ja. Bounce, sæt sin hånd. Ja. Sådan der. Så passer pengene til størst. Pas, det ved jeg ikke. Nej. LOL. Ja. Jeg tager om. Elios og Bobben. Ja. Så 400. Ja. Relativt. Jeg havde lyst til at gå. Ja. Men jeg har fået 2 opstart godt lidt. Den der, den kan jeg også mega nemt få sådan en Ja. Og jeg tog 4. Ja, og så tager vi 30. Direkt. Ja. Og så tonser du har Tony. Hvis du ikke trækker fyldt klokken, så er du... Hvis du trækker fyldt, så er jeg ligeglad. Infantry effects. Ikke så normal sammen. Ja. Så jeg kunne have knap for stab rollet til. Det er sygt. Ja. I got you.
Se 31, 31. Au. Jeg kan jo ikke hvad der findes, Så må vi gøre sådan der.